Sådan. Her får vi min marsvin Bella med igen. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på 11.000 like, og jeg bliver rigtig glad. Hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så, jeg ved det, så nu ved jeg det. Jeg sætter dig over. Skat. Ja.